Venner, desværre er jeg meget nedtrykt i dag. Faktisk har jeg haft det sådan i et par dage. Jeg kunne heller ikke optage en video til jer, fordi jeg har været nedtrykt, undskyld. Dem, der følger mig på Instagram, ved det. Hvad end der sker først, deler jeg det på min Instagram-konto og fortæller jer derfra, venner. Derefter er det YouTube-sur. Nu ved jeg, at vi for nylig har adopteret et nyt familiemedlem. Hans navn var Carlos, men senere ændrede vi hans navn til Santos. Men da han først kom, ved I, at han havde vejrtrækningsproblemer. Jeg sagde, at han tissede blod. Altså, hans generelle humør så ikke godt ud. Nu, denne dreng. Forleden dag gav vi ham aftensmad. Der gik en time, halvanden. Pludselig begyndte hans mave at svulme op, venner. Hans mave blev som en tromme. Med det samme, klokken var også omkring 10:30, fik jeg klinikken åbnet. Jeg tog ham til dyrlægen. De tog et røntgenbillede og kiggede på hans mave. Hans mave var oppustet som en ballon. Den var næsten kommet op over hans rygsøjle. Så oppustet var den. Dyrlægen sagde, at vi var nødt til at operere. Vi er nødt til at rense hans mave. Hvis vi ikke renser den, kan han dø, sagde han. Og selv hvis vi opererer, er der stadig en risiko. Han sagde altså, at beslutningen er din. Så ringede jeg til Santos tidligere ejer og sagde, at situationen er sådan her. Hvad skal vi gøre? Han sagde også, at vi skal gøre, hvad der er nødvendigt. Der er ikke noget at gøre. Så må den opereres. Derefter opererede vi ham, venner. Santos' mave blev renset og sådan. Altså, han har jo ikke fordøjet noget af det, han har spist. Er der et problem med dyrs mavesyre? Jeg ved ikke, hvad der er galt. For eksempel, han havde spist en salami for 4 timer siden, men han kunne ikke engang fordøje salamien. Den lå stadig i maven, helt uændret. Den ligger der helt uændret. Så vågnede jeg op tidligere om morgenen, venner. Jeg var faldet i søvn. Jeg holdt øje med ham om natten. Desværre så jeg, at jeg havde mistet Santos på grund af bedøvelsen. Han vågnede aldrig op i løbet af natten. Jeg blev virkelig ked af det. Altså, det var ikke bare lidt. Bagefter kunne jeg ikke lade være med at tænke, om det var dyrlægens fejl. Hvorfor skete det her med dyret? Fordi dyr, da jeg stod op om morgenen, var dets mave igen oppustet. Men det var varmt. Altså den hævelse, der kommer efter døden, det var ikke, det dyr var stadig varmt. Jeg ringede til dyrlægen og fortalte det sådan og sådan, og han sagde også, at han ikke vidste, hvorfor der var sådan en hævelse. Jeg spurgte, om det var en indre blødning, eller hvad der var sket. Lad os tage et kig på dette dyr. Derefter tog vi vores dreng Santos til obduktion, venner. Vi undersøgte hans organer og så videre for at se, om der var indre blødninger eller ej. Der var altså ikke nogen tydelig indre blødning. Men hans nyrer blev undersøgt, og de var på randen af at svigte. Hans milt var i meget dårlig stand, og hans lunger var også i meget dårlig stand. Når der gives bedøvelse, udskiller kroppen bedøvelsen gennem urinen ved at tisse. Nu fordi Santos' nyrer også var i dårlig stand, kunne han ikke udskille bedøvelsen fra kroppen, og derfor kunne han ikke tåle bedøvelsen. Desværre har vi mistet vores dreng, venner. Jeg er virkelig ked af det. Det gør mig meget ondt. I ved, Santos var ny hos os. Det kunne gå en uge siden han kom, men vi elskede ham virkelig. Han var virkelig en dejlig dreng. I elskede ham. Jeg elskede ham. Vi havde gode planer og drømme med vores dreng, men desværre blev det ikke sådan, venner. Det var åbenbart vores drengs skæbne. Jeg gjorde igen alt, hvad jeg kunne for ham. Jeg gjorde alt, hvad jeg kunne, alt, hvad der var nødvendigt. Derfor har jeg god samvittighed, men jeg sørger virkelig over ham. Og vi fik heller ikke svar på, hvorfor hans mave blev oppustet. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det blev sådan, eller hvordan det skete. Jeg taler om den første oppustethed i maven, altså hvorfor han ikke kunne fordøje det. Han spiste jo ikke noget anderledes. Han spiste de ting, han plejer at spise hver dag. Jeg forstod ikke, hvad der skete. Som jeg sagde til vennerne, at det var hans skæbne. Vi blev virkelig meget kede af det for hans skyld. Bagefter blev Noras unge syg. Jeg vil også vise jer den om lidt. Altså, når der sker noget uheldigt, så kommer alt oven i hinanden. Dem, der har fulgt mig længe ved det. Hvis der sker én ting, så følger der andre problemer med. Det fortsætter altid sådan. Jeg er virkelig meget nedtrykt, venner. Jeg er også lige vågnet nu. Mine løver, lad os først se på deres unge. Og bagefter, der vil jeg lige gøre burene rene. Jeg kunne ikke sende jer en video. Jeg blev virkelig ked af det. I skriver også hele tiden til mig. Optag en video. Hold os opdateret om situationen, hvad der er sket, og hvordan det hele er gået. Jeg tænkte, jeg ville give en forklaring i dag. Okay, lad os sige, der skete noget. Og så blev Noras hvalp også syg. Den blev ramt af parvovirus, og det gjorde mig virkelig ked af det, venner. Marla, hvad laver du, min pige? Marla, kom herhen, du også.
Tag dig en tur, min skat. Altså, I ved, jeg elsker Noras unge rigtig meget. Hun er et meget værdifuldt barn for mig. Bliver de ramt af det onde øje? De mangler ikke noget hos os. Hvad sker der? Hvad foregår der? Jeg forstår det ikke. Ejle, kom. Kom, min skat. Lad os se. Gå ind, min pige. Gå ind, min skønne. Gå ind. Hvor er du dog dejlig. Hvor er du dog dejlig. Bror, jeg bliver også ked af det for den skyld. Altså, se, de har manipuleret genetisk med de racer, vi har taget ind på den måde. Altså, de parer den med helt forkerte hunde. Byerne har endda svært ved at trække vejret. Altså. Bror, lad være med at tage dem her. Hvis I ikke køber dem, kan de her mennesker ikke opdrætte dem. Nu opdrætter de dyr med fejl i avlen og dårlig genetik, bare fordi de tjener penge på det. Ved du, at det endda er en pine for dyrene bare at leve hele deres liv? De kan ikke engang trække vejret, mand. Hyldet videre i varmen. Altså, der er så mange hunde her. Ingen af dem har vejrtrækningsproblemer. Inklusive mine franske bulldogs. Se selv. Franske bulldogs er normalt også dyr, der har vejrtrækningsproblemer. Og de har heller ingen problemer. Men I så den hund. De bliver syge af den mindste ting. De kan ikke trække vejret. Dyrene lider i varmen. Altså, de krydser dem sådan her. Og derefter, bare for skønhedens skyld, bare for at tjene penge, ødelægger de deres genetik. Og får dyret til at lide hele livet, mor. Virkelig, denne situation. Det er virkelig slemt. Det gør en ked af det. Min Carlos, hvad laver du, min dreng? Min flotte dreng. I har rodet burene til igen. Og se på Alex. Se på Odin. Nå, god arbejdslyst. Odin har fået diarré. Odin, hvorfor har du fået diarré, min ven? De er alle blevet skøre. Hver dag følger jeg ungernes afføring og urin her på gården. Jeg tjekker, om der er noget galt eller ej. Jo har de andre ikke diarré, men Odin har fået diarré. Det betyder, at der er noget galt med Odin. Vent lidt, min pige. Vi vil give Odin en medicin. I har gjort burene beskidte, mine skønne. Lad os lige vaske her, venner. Bagefter vil jeg tage ungerne ud. Det er vores morgenrutine. Vi skal tage os af dem. Vi skal give Noras unge en behandling. Jeg havde ikke et IV-kateter, så jeg sagde det til apoteket. De vil bringe den, og jeg venter på den. Når den kommer, vil vi lægge en intravenøs adgang til Noras unge og give den drop. Den spiser ikke, så dens tilstand er ikke god, venner. Sygdommen kaldet parvo dræber altså 90%. Hvis du endda er lidt for sent ude, bliver de 90% til 100%. Derfor er tidlig diagnose og tidlig behandling meget vigtig i denne sygdom. Jeg opdagede det i går, og jeg gav straks medicinen i går. Om morgenen spiste han, men om aftenen blev han pludselig dårlig. Denne sygdom rammer pludselig. Den rammer pludselig. Dyrets immunsystem kollapser, tarmene svigter, og derefter dør den, venner. Derfor skal du opdage det tidligt og straks begynde behandlingen. Vent, min pige. Et øjeblik. Maria, stop du. Nej, min skat. Stop. Hvorfor lukkede den nu? Vel, lad mig se. Maria prøver også at flygte. Du skal starte behandlingen tidligt, så dine chancer for at overleve øges. Derfor vil jeg også gøre alt, hvad jeg kan for hende. Vi har specielle medicin, som vi har fået fra udlandet, og vi vil bruge dem i hendes behandling. Forhåbentlig bliver vores pige rask, venner. Jeg sværger, jeg havde store drømme om min bror. Hvad sker der sådan oven i hinanden? Jeg forstår det virkelig ikke. Uheldet rammer bare os. Nå. Forhåbentlig får vi ikke problemer med et andet af vores dyr også. I øvrigt mangler han ikke noget. Jeg har sørget for det hele. Det sker igen, bror. Når der er for mange hunde. Igen. Uundgåeligt opstår der sygdomme. Nogle siger hunde. Hvordan bliver de syge? Hvordan kan du miste så mange hunde? Bror mand, der er virkelig mange dyr her. I kender ikke tilstandene på internatet. Udefra virker det som om dyrene bare bor derinde. Der er 1001 slags sygdomme derinde. I aner ikke, hvad der foregår. De fleste dyr derinde dør alligevel af sygdom. Hvorfor? Fordi det spreder sig hurtigt. De kan ikke stoppe det igen. De tager sig heller ikke af dem, som vi gør. Altså, jo færre dyr, der er i internatet, jo bedre er det for dem. Derfor går de heller ikke så meget op i det. Lige meget hvor meget at desinficere, spreder det sig alligevel, fordi de er i flok, bror. Altså, der var engang en virus kaldet corona. Den spredte sig til alle, fra person til person, forstår du. Ingen kunne forlade deres hjem. Uanset hvad man gjorde, var der ingen løsning. Det er det samme her, fordi vi holder dyr i flok, og de er mange sammen, så hvis der kommer en sygdom, spreder den sig. Derfor bliver der tab,
sygdomme, problemer, forstår du? Vi passer ikke kun én her, der er over 60 dyr her. Derfor altså. Men vi tager alle de forholdsregler, vi kan, bror. Hvad skal vi ellers gøre? Vent lidt, min pige. Bella! Løb du bare. Denne Bella hader også vand. Når jeg gør burene rene, gør hun og Odin mig helt færdig. Løb du bare. Forresten, jeg gør burene rene hurtigt, fordi jeg filmer. Lad mig bare få det beskidte ud af vejen, så vasker jeg det grundigt med blegemiddel bagefter. Især i disse sygdomsperioder vasker jeg burene med blegemiddel hver dag, bror mand. Hver dag, uden undtagelse. Der er kun én ting, der dræber denne mikrobe, og det er blegemiddel. Derfor. Alt handler om løbetid. Dora er i løbetid, venner. Hun bløder. Og ved I hvad? Det er derfor, det er godt, at gulvet er fliser. Fordi du kan følge med, altså. Når hun er udenfor, kan du ikke rigtig se det, men hun bløder. Hun er i løbetid. Lad os håbe, vi kan parre hende med Odin, hvis Gud vil, altså. Når blødningen er over, parer vi den, og så får vi nogle sunde valpe fra Odin og hende. Odin, løb! Odin, du har svinet derovre til. Odin, ved du, at jeg hader livet, når jeg skal gøre dit bur ren, min dreng. Se her. Jeg hader livet, min herre. Kan du ikke lige stå stille et øjeblik? Frække Odin, du hader jo vand. Jeg vil tage dig med til havet. Jeg tænker på at tage både Marla og ham med. Så kan hans pels blive rene. Jeg vasker Odin sådan her hver dag. Men Marla gør det svært for mig, fordi hun er lidt bange for vand. Skal jeg tage dem begge med til havet? Marla og Odin. Hvad siger I? Skriv det i kommentarerne. Hvis jeg ser, der er stor interesse, så tager jeg afsted, bro. Odin, lidt væk. Men Odin, for pokker. Jeg vil ikke lige få vasket det her sted, min ven, for pokker. Det er sådan her, bro, når man vasker buret, så bliver man skør af det. Se selv. Rolig, min skat, rolig. Det er godt, min dreng. Det er godt, min frække dreng. Min frække Odin, jeg offrer mig for dig. Langsomt, langsomt, langsomt. Gulvet er glat. Langsomt. Pres ikke dig selv. Lad mig lige hurtigt vaske dem her, så fortsætter jeg om lidt. De her skal også. Jeg fornyer deres vand, bror, mand. Jeg vil lige stippe lammerne ud. Det er tung luft derinde, fordi det bliver varmt. Det er selvfølgelig også brandvarmt i dag. Lad os også lige forny vandet i deres vand, så det bliver dejligt frisk. Hver morgen og aften fornyer jeg deres vand, bror, mand. Fordi ælderne og hønsene går sammen med den. Især ænderne og gæstene gør vandet beskidt. Derfor er jeg nødt til at gøre det rent hele tiden. Hvis de bare ikke gjorde det beskidt, de banditter. Nu vil jeg også gøre disse steder våde, så de kan ligge køligt. Bror mand, hver eneste dyr kræver særlig opmærksomhed. Alle sammen. Jeg giver dem alle særskilt opmærksomhed. Hvad skal man gøre? Jamen, I gør her lidt vådt. Woggy, flyt dig derfra, min dreng, Woggy. Sådan, bror mand. Lad os lige køle det her sted godt ned også, så dyrene kan komme forbi og ligge køligt. Flyt dig nu. I siger stadig til mig, lav en pool, bror, men der er ikke noget vand. Vandet er lidt, jeg kan vist ikke forklare det. Det tager jo en hel dag at fylde en tank. Hvordan skal jeg fylde den kæmpe pool? Er der ikke noget vand? For folk udefra virker det nemt. Bare bring det med en tank, bring det med en traktor, bring det med det ene eller det andet. Som om manden kommer med det gratis. Han vil bringe vand hertil én gang og tage 10 milliarder fra mig. Altså, I tror vist, at de her ting er nemme, venner. De må nøjes med det, vi har. Der er ikke noget at gøre. Lad os vande over det hele til. Jeg vil også vande dem sådan her. Se nu. Lige der, hold jer kølige. Okay? Lad os lige slukke for vandet nu. Bunguk! Vent, lad mig også vaske Bunguk. Bunguk, skal jeg også vaske dig, Bunguk? Bunguk skal køles ned. Bunguk, skal jeg vaske dig, min dreng? Min Bunguk skal køles ned, min Bunguk. Okay, vent, min pige. Bunguk, er du blevet kølet ned, min dreng? Ved du hvad, jeg vil tage Bunguk med til havet denne sommer. Jeg har besluttet mig for det. Jeg vil tage ham med til havet og lade ham svømme. Se, fårene er træstige, se.
Lad dem drikke deres vand, de løb væk, og det er endda ren vand. Jeg giver dem det hver aften og hver morgen, bror. Lad os nu også slukke disse lam ud. Jeg skal væk herfra bagefter, så fårene kan drikke deres vand i fred. Kom min lille, kom min lille. Hvad laver min skønne? Hvad skete der, Bonjuk? Hvor skal du hen, Bonjuk? Hvad så, Bonjuk? Hvor skal du hen, Bonjuk? Frække, kom min lille, kom. Kom min pige, du også. Lille, kom. Lad nu ikke Bundsuk gå derind. Bundsuk! Et øjeblik, min lille. Vent, så går du ind igen. Kom du også. Bundsuk, kom så. Ud med dig. Sådan, færdig, min lille. I kan gå rundt, ikke? Se lige, hvor smuk du er, mashallah. Vores lille er vokset godt. Må Gud beskytte hende. Mashallah, hun er vokset godt, venner. Kom og film hænderne herovre. Film hænderne, se. De er hældt vand i bakken. Se nu, hvordan de leger. Kan du se det? Egentlig kunne jeg købe en stor balje til jer og fylde det op. Det vil også fungere. Hvis det ikke går, køber vi en balje til dem. Se, de har allerede gjort det rene vand beskidt. Velbekomme til mine små. Det er koldt, så dyrene drikker det. Lam, hvor gik du hen? Lam, hvor gik du hen? Kom her. Kom. Hvad er der sket med dig? Lad os se. Hey, er du blevet sulten? Er du blevet sulten? Hvad er der sket, min skønne? Mashallah, du er blevet så stor, min. Shh. Hey, Pamuk, jeg slår dig i hovedet, hvis du ikke står ordentligt. Lad os gå ud nu, bror. Vent, hvad har den hane fået sat bag på sig? Hvad er det der, mand? Hey, der sidder græsstrå fast. Kom, okay skat, I bliver bare der. Vi går ud. Løb nu, Rocky. Kom. Nej, Bundsuk, du skal ikke komme. Bundsuk, vent, jeg slipper dig ikke ud nu, min ven. I bliver bare der. Er der en snor her? Nej. Vi skal jo slippe hundene løs på det nye træningsområde. Eller lad os først gå hen til Noras hvalp. Vi tager også snoren derfra, om lidt slipper vi den løs, venner. Lad os nu behandle Noras hvalp. Jeg har en bøn til at se. Vær sød og bed meget, jeg beder dig. Forhåbentlig redder vi vores lille, forhåbentlig kommer han sikkert igennem denne sygdom, så vær venlig at bede Noras hvalp. Fordi hun er blevet ramt af en dødelig sygdom. Min pige, hvad laver du, hva'? Hvad laver min skønne? Hvad laver min elskede? Hvad laver min skønne? Se, hvor begejstret hun blev. Rocky leger også med hende. Hvad laver min skønne? Mashallah til dig. Nej, Rocky! Rocky, opfør dig ordentligt, din slyngel, Rocky. Rocky er også blevet voksen og angriber dem nu. Faisal, far er kommet ud. Hvad laver du, min løvedrej? Kom, Harley. Harley, kom. Harley, kom min pige. Kom min pige, Harley. Harley, kom. Vær ikke bange for dem. Kom. Harley har stadig ikke vendt sig helt, venner, men hun skal nok vende sig. Og på det seneste har jeg ikke kunnet tage mig af hende, fordi jeg er ked af det med Santos. Jeg vil tage mig af hende igen. Hun skal nok blive bedre. Nu, venner, jeg har sat vores lille i kattens bur. Hvad laver du, min pige, min skønne? Hvad laver min elskede? Hvad laver min søde pige? Grunden til at tage hende herind, det er, at jeg hele tiden kan holde øje med hende. Jeg er nødt til at kontrollere hendes afføring, om hun kaster op. Jeg skal holde hende adskilt fra de andre hunde. Derfor har jeg sat hende her, venner. Ved I hvad? Nora har ikke forladt hendes side, siden jeg satte hende her. Vi har også sat et solsejl op her, men det blev revet i stykker, og det holdt ikke. Vi er nødt til at binde det fast igen. Hvis Gud vil, så redder vi hende forhåbentlig. Lad os nu give hende vaccinen, venner. Derefter, når intrikaten er kommet, skal vi give hende væske. I perioden af blodig diarré må man aldrig undlade at give væske. Hvorfor? Fordi når dyr har diarré, mister det væske, forstår du? Hvorfor giver du så væske? For at det ikke skal miste væske. Du tilsætter medicin og alt muligt deri. Vitaminer, antibiotika osv. Væskebehandling er meget vigtig i denne her sygdom. Det jeg gør nu er supplerende behandling, immunstyrkende. For at immunforsvaret kan kæmpe, forstår du? Derfor. Hun skal ikke mangle noget. Kom her, min datter. Kom forbi, min pige. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, godt klaret, min smukke pige. Min pige skal nok blive rask. Jeg tror på min pige, okay? I får se.
Nu skal vi også måle temperaturen, venner. Lad os se, hvordan hendes temperatur er. I går aftes var hendes temperatur ikke for høj. Den var 38. Temperatura var fin. Den sygdom giver også lidt feber. Forhåbentlig er det ikke parvo, men jeg er 90% sikker på, at det er det. Du kan alligevel ikke være 100% sikker uden at lave en test. Nu, min pige. Jeg vil lige tjekke din feber, men du bliver ikke sur på mig, vel, skat? Nu, hos hunde måler man temperaturen rektalt, venner. Der kan vi måle temperaturen mest præcist. Nu skal vi se, hvor høj temperaturen er. Temperaturen er 38, bror, igen. Temperaturen er stabil. Vi har ikke noget problem med feberen. Hverken for meget eller for lidt. Lige midt imellem. Kroppens modstand er rigtig god lige nu. Hvis Gud vil, så bliver min pige rask, ikke også, min skat? Men se, du kan godt se sløvheden og udmattelsen i hendes øjne, ikke også, bror? Du er klar over det. Svag. Normalt vil hun aldrig stå her. Hun råber og skriger. Hun kan ikke stå stille. Nu vil vi også give vores pige en pille, der beskytter hjertet. Der er også risiko for hjerteanfald ved denne sygdom. Derfor vil vi nu også give hende en pille, der beskytter hjertet. Min pige kan slet ikke lide at få en pille. Hun bliver også meget sur, når hun skal tage piller. Min pige, åbn munden, det er for dit eget bedste. Det er bare en lille pille, ikke? Godt klaret, min skat. Nu har vi sådan medicin her. Denne her forbedrer også tarmfloraen. Det værste ved denne sygdom er, at den skader tarmsystemet. Derfor vil vi bruge alle de lægemidler og kosttilskud, vi har, for at få tarmen til at komme sig, venner. Godt gået, min pige. Godt gået, min smukke. Godt gået, min søde pige. Hun skal nok blive rask. Hun skal nok blive rask, ikke også, min pige? Gud vil lade dig blive hos mig. Er det okay, min skat? Kom nu! Bror, hun er også et uskyldigt barn. Skabt af Gud. Et uskyldigt barn. Et uskyldigt væsen, afhængig af mennesker. Hvis jeg ikke behandler hende nu, vil det dyr helt sikkert dø. Ved du det? Du vil gøre dit bedste. Resten er op til Gud, venner. Nu vil vi gøre alt, hvad vi kan for at behandle hende. Forhåbentlig bliver hun rask. Forhåbentlig kommer hun til sig selv. Det er mit håb. Men for Guds skyld, hvis hun får blodig diarré, så behandle hende, bror. Hvis du ikke gør det, så dør hun, se. Selv hvis du behandler hende, kan hun stadig dø. Det er en risiko, altså. Gør dit bedste, så din samvittighed er ren. Gør dit bedste. Kæmp for at redde hende. Forstår du? Jeg vil ikke lade hende mangle noget. Og jeg glemte også det her, venner. Se, det her. Probiolisk pulver. Vi bruger også dette probioliske pulver for at regulere tarmene. Vi er nødt til at bruge det. Jeg giver det her hver morgen og også om aftenen. For at regulere tarmfloraen, forstår du? Jeg kan ikke så godt lide det, men der er ikke noget at gøre ved det. Så du kan komme ud for sådan en situation. Skriv til mig på Instagram. Mit Instagram-navn er TayFundemirsi.tv. Derfra vil jeg prøve at hjælpe jer, venner. Altså lige nu bruger vi mere end 10 forskellige mediciner dagligt til den lille i denne behandling, ved du det? Mere end 10. Godt gået, min pige. Godt gået, min smukke. Gudskelov har vi ikke nogen opkastningssymptomer. Lige nu har jeg heller ikke set nogen tegn på blodig diarré. Du kan ikke lide ham, vel? Kunne du ikke lide ham? Kunne min pige ikke lide ham? Sidder det fast i munden på dig? Der er vand der. Overdrik dit vand, ikke? Okay, skat. Jeg vil gøre alt for dig, min kære pige. Min skat. Der er ingen symptomer lige nu. Jeg gør alt, hvad jeg kan, bror. Se. Alt, hvad jeg kan. Vær venlig. Ikke at holde jeres bønner tilbage. Nå, er Marla også kommet? Er Marla også kommet, Marla? Hvad sker der med din pels, min pige? Marla, vi er nødt til at give dig et bad, ved du det? Lad os også slippe vores Carne Corso-tæve fri, min pige. Sena, hvad laver du? Har du drukket dit vand, skat? Kom her, du også. Kom her, kom. Kom her, smukke. Du må ikke slås med Marla, okay? Lad nu være. Mashallah, vores pige har taget lidt mere på i vægt, siden den dag, hun kom, venner. Den dag, hun kom, er hun ret tynd. Nu virker det måske ikke sådan for jer, men hun har taget lidt på. Ikke sandt, min pige? Hvad laver min lille en? Sena, kom. Kom, min skønne. Kom nu, lad os få benene i gang for morgenstunden. Rocky, opfør dig ordentligt. Kast dig ikke over alle, frække Rocky.
Forresten har vi endnu ikke filmet træningsområdet i solen. Lad os også tage et kig derhen. Jeg vil også lave et solsejl der i dag. Når sådan noget sker, mister jeg lysten. Jeg bliver træt af alt. Også arbejdet, ved du det? Altså venner, Tyson min. Se, Tyson har også. Kom, lad mig lige vise dit ben. Se, vi bruger nu en speciel medicin på hans ben. Det her, venner. Disse dyr kan have meget skab, svamp og hudsygdomme osv. Hovedårsagerne til dette er, at vi giver dem kylling, og kylling forårsager det. Det kan give eksem, det kan give skab. Især dogoer er dyr, der har hudproblemer. Nu har vi ændret Tysons kost. Jeg har købt et hypoallergen kvalitetsfoder. Jeg bruger hypoallergen foder. Jeg er begyndt på medicin, så pelsen kan vokse ud igen. Såret er næsten lukket nu. Der er en meget speciel medicin. Altså, hvis der er et åbent sted, tør det med det samme. Den behandler det. Benet er næsten lukket. Der er ikke rigtig noget tilbage. Jeg taler øvrigt ikke om den blå spray. Det er en anden medicin. Se, rødmen på hans hud forsvandt også efter den medicin, vi brugte. Hvis vi også giver ham en god vask, vil han få det meget bedre. Men Tyson, hvis du hele tiden får far til at købe hypoallergen foder, ruinerer du ham, Tyson. Vi købte en pose foder til ham. 6,5 milliard, venner, for 12 kilo. 6.500 lire. Det lyder måske som en joke for jer. Tyson spiser 12 kilo på 10 dage. Hey, her er der skygge nu. Jeg satte Rena her forleden, og vi lukkede ikke helt under døren, så den frække Rena smuttede ud herfra, venner. Jeg er nødt til lige at lukke her, lad os se. Lad os sætte de brædder midlertidigt op nu. Rolig, min pige. Rolig, min pige. Rolig, min skat. Det passer selvfølgelig heller ikke her. Det passer selvfølgelig ikke her. Hvad skete der med mine piger, hva'? Kom, lad mig lige dække det til, jeg slipper hunden derhen nu. Jeg ordner det om lidt. I dag vil jeg også til jer. Jeg tænker, jeg vil give jer en opdatering om Santas tilstand, venner. Og også om Nora, min pige. Forhåbentlig redder vi Noras valp, og hun bliver rask igen. Jeg beder jer om at bede for hende. Kom så, jeg elsker jer meget. Glem ikke at synes godt om videoen og abonner. Pas rigtig godt på jer selv. Farvel. Hav det godt, mine venner.